Solen skinner, huset skal passes, men indeni er Leo Christensen rasende. Han føler sig snydt, for selvom han gerne vil give en hånd på arbejdsmarkedet, holder et sæt groteske regler ham ledig. For mig er de totalt uforklarlige, så det fik vi ikke noget positivt ud af det der. Jeg har det rigtig, rigtig skidt med det, og det har jeg holdt på med snart i 1,5 år nu. Leo Christensen er 69 år og pensioneret maskinmester. Han har gjort det, som regering og folketing har bedt om. Han har sagt ja til at give en hånd på arbejdsmarkedet, selvom han er gået på pension. Leo Christensen har sagt ja til at arbejde som maskinmester, og han var sikker på, at han fulgte alle de gældende regler, som skulle sikre, at han ikke blev trukket i tillægget til sin folkepension. Men han blev klogere. En ting det er, at jeg blev trukket, men min kone blev også trukket for det samme beløb. Og jeg har det sådan i dag, så jeg kan med min vilde fantasi overhovedet ikke forestille mig, at det kan lade sig gøre på den måde her. Jeg har faktisk skrevet et brev til skatteministeren derinde, hvor jeg fik et høfligt svar tilbage, at han kunne heller ikke forstå det. Han mente, de havde lavet en fejl op på kommunen. Men det har de så ikke gjort, mener de selv op på kommunen. Så nej, jeg har det rigtig, rigtig skidt med det. Leo Christensen fortæller, at han har været tæt på at få mavesår over de groteske regler. Det viser sig nemlig, at maksimumbeløbet på 115.000 kroner, som han må tjene uden at blive trukket i pension, ikke må udbetales over hverken 3, 6 eller 9 måneder. Beløbet skal fordeles over hele året, ifølge de gældende regler. Jeg kan overhovedet slet ikke fatte dem, fordi at, der er ikke nævnt noget om det, når du får dine papirer udleveret op fra kommunen med, at de skal tjenes over 12 måneder. De henviser til nogle lov og nogle regler, men der står ikke skrevet nogen steder i de lovsamlinger, de har, at de skal tjenes over 12 måneder. Jeg tror, det er noget, de har fundet på selv, det der. Og det virker jo tilsyneladende. Leo Christensen er sikker på, at han ville være på arbejdsmarkedet i dag og give en hånd, hvis det ikke havde været for de absurde regler. Jeg har det rigtig, rigtig skidt med det.